Som de fleste af jer ved, så hedder jeg Nana, og jeg er på vej til Grønland. Jeg er lige ankommet til mit hotel, som jeg skal være til i morgen tidlig, hvor jeg skal til lufthavnen bagefter. Men jeg har fået et meget, meget lille rum, og det er jo egentlig ligger meget småt igen. Det er jo helt fint til, når man bare lige skal være her en dag. Der er min fine seng op mod væggen, mod vinduet, hvor der ikke er så god udsigt, men det går stadig. Så er min dør med min jakke, og så er der bare et lille bad herinde, som skal jeg jo ikke bruge ret meget mere til, inden jeg skal afsted i morgen. Så det er så fint og dejligt. Så det er godt, turen den er startet godt. Nu tænker jeg skal ud, og nu er det gode vejr, som det endelig er blevet. Jeg fik afleveret min check-in bag, og der var ikke noget igen, som sædvanligt. Så jeg overrækker altid, jeg troede altid, at min håndbagage var for stor. Eller at jeg havde for meget med, fordi det var godt nok tur. Så nu er vi bare i tax-free, og så skal jeg ud og bruge tid, fordi min aflæg ikke engang på skærmen nu. Jeg har 3 timer, det er nok klokken, den er klokken 20.06, klokken 9. God tid. Ja. Hej. Nå, lad os komme til det. Nu har jeg boet her i 5 dage cirka. Og nu har jeg endelig fået pakket ud. Så skal vi se, hvor det er, jeg bor. Starter i vores lille entré her med vaskemaskine. Vores hoveddør, der er bare sådan en lille gang. Og så kommer vi yderligere ind endnu en gang, hvor vores vasketøj hænger og vores overtøj hænger. Så går vi ind på mit lille værelse, hvor jeg lige har fået pakket ud. Ja, det har alt, hvad jeg skal bruge. Masser af opbevaring. Lille bord og mere opbevaring her. Og så er det mit udsigt ind til et andet hus. Men det er meget fint, fordi man kan se sneen. Ja. Og så går vi ud igen. Ind i vores fine køkken.
Det er større, end jeg regnede med, men man kan godt nok ikke stå særlig mange spisebord. Og vores stue med gigantisk tv. Og så det er værelse derinde, der bor min bofælle, hedder det, Line, og det behøver vi jo egentlig ikke at se, fordi det er jo Lines værelse. Ja. Og det er sådan set det. Vi har en lille fin terrassehave, som man kan se, så kan man bruge den ingen tidspunkter på året. Og så er der et værelse med herinde. Der er bare stort klaver, der er mega varmt herinde. Men ja, det er bare sådan, der er ikke noget skab, så det er måske ikke så fedt et værelse, men det må vi se. Og herinde, der er toilettet. Ja, det her jeg bor de næste halvår. Det er næsten 5. Det siger man skulle have haft en bil. Nu har vi 3 stærke arme. Jo. Det er også rigtigt. Det smager dejligt. Jeg synes ikke, det er så vigtigt med gulerødderne og ønsker, vi har taget. I dag skal vi prøve val, så det er vi meget spændte på. Det var billigt nede på havnen, så derfor så Friske grønne smag. er gode Emma lige i gang med at lave nogle bøffer. Jeg synes, I kan være mega stolte af den her ret. Fordi for det første har I taget... Vi mangler noget slagterudstyr, tror jeg. Ja, det gør vi faktisk. Men altså sådan her, det ligner en form for filet, eller en form for Det filet. ligner det meget. Så er spørgsmålet, hvad I skal bruge resten til. Ja, Korrekt har den bag lavet til. det ved jeg ikke. Man skulle ikke tro det. Men klokken er 12 om natten. Ja. Jeg vil også tro, den var 12 om middagen, men den er 12 om natten. Det forstår jeg simpelthen ikke. Det er vildt. Så er jeg på vej hjem. En lille fin gåtur på 5 minutter, tror jeg faktisk kun der. Det er nede. Og med nogle kollegaer, som vi nok lige så hver. Ja. Mega hyggeligt. Så nu er jeg bare på vej hjem, og skal til sove. Og fri i morgen. Se hvad jeg finder på. Ja, åbenbart. Ja.